Nu har jeg fulgt dig længe på LinkedIn, og så tænker jeg, at du har en meget spændende profil, og jeg vil gerne høre din historie. Ja. Så som du ved, den hedder An Immigrant Journey, så jeg interviewer folk, hvor de fortæller om deres rejse, hvordan har det været her. Og du er meget politisk aktiv, og jeg kan mærke, at du brænder for det, du laver. Så kan du starte med at sige, hvorfor du har sagt ja til det her podcast? Jamen altså, jeg synes jo altid, det er spændende at blive interviewet og inviteret til en podcast, hvor der er god tid til at tale om ens historie, ens baggrund, fordi at jeg tror på, at vi alle sammen besidder en historie, som forklarer vores rejse, og hvorfor vi laver det, vi gør, og hvorfor vi er passionerede omkring det, vi gør. Og så tænkte jeg, jamen, da du skrev til mig, at det kunne være interessant at tale om det, fordi jeg synes også, at din profil så interessant ud med det, du laver. Så derfor så tænkte jeg, at det kunne blive en god snak, fordi det er jo sådan, at ens baggrund og ens familie og forældres historie former jo os som mennesker. Så jeg er også en del af alt muligt, og også en del af min forældres historie i mig. Og så er jeg født og opvokset her, så jeg også, ligesom Danmark er også mit hjemland, men jeg har også en tilknytning til Pakistan. Så på den måde er vi sammensatte folk, som jeg tror altid er godt, at man får en samtale omkring. Fordi når man får en samtale, så får man også en forståelse af hinanden. Og så tror jeg, at vi kan komme meget længere i vores samfund og verden, hvis vi lærer hinanden bedre at kende. Ja. Så hvad har du lyst til at fortælle om din historie? Hvis du tager os tilbage i fortiden, hvordan har det været din opvækst i Danmark? Jamen altså, jeg synes jo egentlig, at jeg har haft en god opvækst. Mine forældre begge to stammer fra Pakistan af, og min far kom til Danmark som ganske ung for over 50 år siden efterhånden. Wow. Og der er så mig og mine 3 søskende født og opvokset her i landet. Og jeg tror, det der definerer vores, hvad kan man sige, barndom allermest, er måske, at jeg er tilbage i 1988, hvor jeg var 8 år gammel. Pludselig mister vores mor, og hun er kun 38 år gammel på det tidspunkt. Og jeg er 8 år gammel, og min søster er 10, min storebror er 12, og så har min lillebror på knap 3 år. Okay. Og der står min far alene pludselig, og fra den ene til den anden dag med os børn. Og den måde, han ligesom tager over, og både er mor og far, og den måde, som han formår at samle os og opdrage os, og sørge for, at vi alle sammen får en uddannelse, og vi har fritidsaktiviteter, og vi alle sammen går til noget, og han er altid til stede. Fantastisk. Det tror jeg har ligesom formet os meget, og det har jo også gjort, at jeg har været nysgerrig på sådan, hvad kommer min far fra? Fordi at vi har altid rejst en gang om året, typisk til Pakistan, hvor min far han tog os tilbage til sin barndomsby og sine bedsteforældres landsbyer, så vi kunne se, hvor det var, at de kom fra. Og når vi for eksempel var i landsbyerne, hvor mine bedsteforældre var vokset op, så kunne vi jo se, at det var ikke nogen faste huse, det var lavet af jord og ler. Da vi var små, var der ikke noget toilet, der var ikke noget elektricitet, og hvis man skulle lave mad og spise, jamen så skulle man selv gå ud og finde spinat på marken, og hvis man skulle have kylling, så skulle man slagte en af de kyllinger, der var, og så havde de 2 køer i haven, og det er dem, som sørger for mælk og alt det her, og det var jo interessant for os at opleve. Vi kunne ikke lide at være der, fordi vi synes, det var for varmt, og der var ikke noget toilet og sådan nogle ting. Men jeg kunne se, da vi blev ældre, at fars formål med det var, at vi kunne ligesom værdsætte, at det, at vi er født og vokset her, og vi har tag over hovedet, og vi har vand og lys og alt, og mulighed for at uddanne os, det er noget, vi skulle til for livet. Vi skulle værdsætte. De er også kommet på en rejse, og vi kunne sagtens have været der stadig. Så det tror jeg har givet os enormt meget i forhold til, hvordan jeg er blevet som voksen, hvordan jeg er blevet som far, at jeg værdsætter altså familierelationer og er meget ydmyg eller taknemmelig omkring det liv, jeg har, og tager ikke ting for givet, og derfor har jeg også lavet alt muligt arbejde, før jeg gik ind i politik med at samle penge ind til
fattige mennesker, eller katastroferamte områder, jordskælvsofre og så videre. Og det tror jeg alt sammen bunder i, at det vi oplevede, ligesom var et budskab om, at vi skal få os en uddannelse, få et godt liv, men også huske at give noget til andre mennesker tilbage. Ja. Men jeg kan mærke, at i din historie, I er ikke blevet påduttet noget, men jeres far har vist jer med handlinger, at sådan er det med at tage jer tilbage til Iran, eller Pakistan. Jeg kommer selv fra Iran, så det er jo fantastisk historie, synes jeg. Ja. Fordi nogen bliver tvunget til at acceptere noget, og nogen lærer det med handling, og det er det, som jeg kan forstå, der er sket i jeres tid. Ja, det synes jeg bestemt. Altså, jeg tror også på, at handlinger er stærkere end ord. Så jeg tror, det at han tog over, det at han både var mor og far, og det var jo også heldigt, fordi han kom jo fra et hjem, hvor han havde lært at lave mad, for eksempel. Og jeg kan huske, at han fortalte, at da han kom til Danmark som ung, så alle de andre pakistanere, der var og så videre, hver aften så kom de hjem til ham, fordi de kunne ikke finde ud af at lave mad. Så på den måde kan man jo sige, og så på grund af de omstændigheder, der skete med, at min mor pludselig går bort, så viser det jo, at de basale ting, som vi lærer, kommer også til gavn senere i livet. Og jeg tror også, det i sig selv har gjort, at også fordi vi var jo børn, men så skulle vi alle sammen tage os af huset og hjemmet. Men det er jo en handling og en måde at vise på, at der er ikke forskel på mænd og kvinder, der er ikke forskel på drenge og piger, og det at man hjælper til i hjemmet, og man gør rent, og man laver mad, og man hjælper sin kone, eller hvad det er en fælles opgave. Wow, det lyder rigtig fantastisk, ikke? Ja. Fordi jeg har hørt andre fordomme, at for eksempel det jeg har hørt fra andre, når vi kigger på Mellemøsten, det er, at det er manden, der bestemmer, at kun går hjem, laver alt muligt, og så er det manden. Men det er de der fordomme. Og der synes jeg i den grad, at det er, altså min far er et lille eksempel på, at det kan være helt anderledes. Også fordi der er jo mange ting, som jeg synes ikke kommer frem i debatten i dag, når man taler om flygtninge og indvandrere og alle de her ting, at de kom jo også unge og har knoklet, har arbejdet, og min far synes jeg er et eksempel på, at han ofrede en masse ting for, at vi kunne klare os godt. Så jeg kan huske, at vi blev lidt ældre, som 12, 13, 14 år, vores venner begyndte at gå med aviser og alt muligt andet, så sagde vi, far, vi vil gerne gå med aviser. Og så sagde han, hvorfor vil I gerne det? Og så sagde han, det er fordi, vi vil have nogle penge. Og så sagde han, ved du hvad, hvis jeg giver de penge, men den tid bruger du på uddannelse, så kan vi godt lave den aftale. For mig er det vigtigt, at de muligheder, vi ikke havde i Pakistan, dem har I her. Så det er et fantastisk samfund, I er kommet til. Og det bedste, I kan gøre, det er at få en uddannelse, så I får et godt liv. Men det, I altid skal huske, det er den måde, I kan betale tilbage til samfundet på, og være et godt menneske. Det er ved, at I hele tiden hjælper andre mennesker. Altså det vigtige i livet er ikke, altså hvad man har, men hvem man har, og hvad man gør. Så smukt. Ja. Hvad laver dine andre søskende? Jamen altså, jeg har en ældre bror, som er uddannet inden for regnskab. Og han arbejder i dag i Dansk Flygtningehjælp. Og så har jeg en søster, som er bioanalytiker, og hun har arbejdet i 25 år nu som bioanalytiker. Og så har jeg en yngre bror, som er læreruddannet, ligesom jeg selv er læreruddannet. Okay. Så I har følt jeres traume, så der er ikke noget lignende. I ligner ikke hinandens. Det er ligesom, jeg kan huske, jeg kommer fra en familie, hvor du kunne være noget, hvis du var ingeniør eller læge. Men jeg kan mærke, at jeres far har givet jer en fremtid, hvor I selv vælger, eller har valgt, hvad I gerne vil. Ja, altså vi hørte jo også, når vi blev ældre, så hørte vi altid, at du skal være doktor, eller du skal være ingeniør. Men når det kom til stykket, så tror jeg også, at min far, han var den type, at han sagde, at det I vælger, det skal være noget, der gør jer glad. Fordi I skal gøre det resten af livet. Så han har været glad, når vi har været glade. Og jeg tror egentlig, at vi alle sammen har valgt den vej, som vi synes var godt for os. Hvorfor lærer? Jeg har altid været interesseret i at arbejde med mennesker, og især børn og unge. Det har altid, jeg synes altid, at jeg har haft en god
kontakt til den gruppe af mennesker. Og derfor så var det meget naturligt for mig. Egentlig startede det bare sådan som noget lærervikar, efter jeg var færdig med gymnasiet i 1998, så jeg skulle bare tjene nogle penge, og jeg skulle rejse. Men da jeg så startede som lærervikar, så kunne jeg se, at jeg var rigtig god til at få styr på børnene. Jeg kan huske, at jeg var vikar, og jeg kom, nogle gange jeg har haft nogle timer, så kom jeg ud, så kom der nogle lærere hen til mig og sagde, var der meget ballade? Så sagde jeg, nej, det var der ikke. Jamen, der er den elev, og den elev, og den elev, de laver meget ballade. De skal bare ned på kontoret, hvis der er noget. Og så, det passede aldrig for mig. Jeg kunne godt se, hvis der var nogen, hvor jeg var god til at takle dem. Og det gav mig enormt meget, og jeg kunne se, at børnene reagerede på det. Og det er jo meget sårbare alder, også børn, der starter i skolen fra 1. til 9. klasse. Så de er også ligesom en åben bog, så du kan også påvirke dem. Du kan påvirke dem negativt, eller du kan påvirke dem positivt. Og det var ligesom start på, og jeg kom meget hurtigt ind i specialområdet, så jeg kom ind i området, hvor børn havde indlæringsvanskeligheder og diagnoser, ADHD og autisme. Så det synes jeg var enormt givende, og så tænkte jeg, jamen, det her, det er egentlig noget, som jeg godt kunne forestille mig, at jeg ville lave i mit liv. Men ikke bare som traditionel lærer, så jeg var meget, siden da og nærmest op til nu, har jeg kun været inden for specialområdet, hvor det er børn, som har det svært, børn, som har brug for mere omsorg og kærlighed og ro i deres rammer. Og derfor så synes jeg, at det er en arbejdsopgave, som er meget, meget givende og meget, meget vigtig, fordi det er hele vores kommende generationer, som du uddanner til at skulle løfte samfundet efter os. Derfor synes jeg, at lærerjobbet gav mig virkelig, virkelig meget for den passion, jeg har for børn og unge. Det synes jeg. Også fordi børn og unge er ærlige. De reagerer rent. De har ikke nogen bagtanke eller fordomme eller noget. Og alt, som de reagerer på, er et udtryk for noget andet. Så hvis barnet har svært, eller kan ikke være i klasseværelset, eller er udadreagerende, så det er ikke fordi barnet er dårligt, men der er noget i dens omgivelser, eller noget indeni, som mangler. Og hele det arbejde, synes jeg er enormt interessant at gå ind i som pædagogisk og psykologisk. Så det har givet mening for mig at gå den vej. Jeg ved ikke, om du kender fodboldisten Zlatan? Jo, i den grad. Jeg så hans film for 2-3 dage siden. Og det er præcis det, du beskriver. Det kan man se i ham. Ikke? Sådan virkelig hård barndom. Og der var ikke nogen i skolen, der kunne se ham. Nej. Han var blevet med, det var han, men der var en grund til det. Så han gerne blev lyttet til. Han råbte efter hjælp. Men der var ikke nogen i skolen, der hørte ham. Og det var fodbold, der havde ham. Det er ligesom det. Så det er meget prisværdigt, det du gør. Fordi det er ligesom, jeg kan huske selv tilbage, da jeg kom til Danmark, og jeg er altid taknemmelig for den danske lærer, jeg fik. Fordi jeg var bare så fortabt, og jeg savnede familien, og står med en lille baby i favnen, og skal rejse til Iran, og blive her. Men den måde, som hun tog sig af mig, det er ligesom at vise mig, at du kan det her. Fordi på det tidspunkt, alt var umuligt for mig. Men hvad laver jeg her? Jeg har ingen uddannelse, jeg har gymnasial uddannelse, men jeg har ingen uddannelse, jeg har et lille barn, hvad kan jeg give hende, og så videre, og så videre. Så jeg stod med alle de her tanker, men hende der, hun kunne se mig. Og det er det, der er så vigtigt. Sådan en ungs. Jeg var ikke så ung, jeg var 23, men stadigvæk. Og det tror jeg nemlig på, og det er også, altså det der også er meget rørende, det er, at i dag, mange år efter, så når jeg så møder nogen, eller møder deres forældre, og de fortæller mig, hvordan det er gået. Altså på et tidspunkt arbejdede jeg på en ungdomsskole, hvor der var en dreng, som havde haft 6, 7, 8 skoleskift. Og da han kom hos mig, så fik vi ligesom styr på hans skolegang, og vi lavede en alternativ form for skoleundervisning, undervisning udenfor, i stedet for indenfor. Og det var meget nyt dengang. I dag ved man alligevel, at børn har brug for forskellige indlæringsformer. Men i naturen? Ja, vi tog ud, og så kunne de ligge på en græsplæne og læse, eller ligge under et træ og læse, og så gik jeg fra den ene til den anden, og så underviste jeg om det. Fordi
alt hvad der havde med bøger og klasseværelser, havde vi dårlige oplevelser med. Så jeg tog dem ud, og vi fik en rigtig, rigtig god eksamensårgang. Det var det højeste, der havde været på ungdomsskolen. Men hans far mødte jeg, det er måske 1 år eller 2 år siden, og der spurgte jeg, hvordan det går med hans søn, og han sagde, at han var blevet lærermester, havde flere ansatte under ham, og så videre. Og så faren blev helt rørt og var næsten begyndt at græde. Jeg bliver også rørt, jeg får og han fortalte mig bare, så han sagde sådan, jeg vil bare sige 1000 tak, fordi indtil han kom op i din klasse, der var der hele tiden problemer. Men efter det gjorde det hele forskel for ham, og han har det så godt i dag, han er så glad, og han vil bare sige 1000 tak. Og der blev jeg også sådan helt rørt, og der føler man, at det hele giver mening. Og det samme her, bare nogle dage siden faktisk, at der er en, der skrev via LinkedIn, og det var en, jeg havde passet i børnehave. Fordi jeg arbejdede i børnehave i en periode, inden jeg arbejdede som lærervikar. Og hun skrev, det var faktisk på LinkedIn, og så skrev hun også i forhold til det, jeg lavede. Og så skrev hun, du passede mig for, og det er over 25 år siden. Wow. Og hun skrev også, det er meget rørende, altså jeg skal næsten filme det, hvis det er okay med dig. Nej, det er det, fordi der blev jeg også meget, og så læste, fordi at det var så på en eller anden måde rørende og sigende, at hun kunne skrive sådan efter så mange år, og det var i børnehaven. Og det viser bare, at hvor stor en forskel og hvor stort indtryk det gør på børn, når de er i den alder. Og hvis du gør det indtryk, så husker de det resten af deres liv. Og en voksen kan gøre hele redningen i forhold til at blive set. Og hvis ikke du bliver set, så kan du ende ud i de værste ting. Men hun skrev også, altså, skal jeg se her, hun skriver her, mange tak Kasse, og så skriver jeg, det er mange år siden, så kunne jeg, det er helt rigtigt, men alligevel er det som om det var i går. Min mor har fortalt mig, at jeg havde svært ved at starte i institutionen, da jeg udbrød i grød, fordi jeg ikke ville separeres med hende. Det har så efterfølgende været en kæmpe hjælp med din pædagogiske tilgang. Det glemmer man aldrig. Det at møde et så inspirerende menneske i en så lille alder, baner virkelig vejen for personlig succes. Så tak for dig og din indsats. Wow. Hold op. Og det er, altså det er barn, som... Så alt giver mening. Så alt giver mening, altså. Og jeg har været, på det tidspunkt har jeg været 19 år. Hold op. Så alle sådan nogle ting, synes jeg, når du arbejder med mennesker, og det du får tilbage, det gør det hele er indsatsen værd. Fantastisk. Hvad fik dig til at flytte til politik? Eller have fokus på politik? Altså, det er et godt spørgsmål, fordi at i en ret ung alder, så var jeg meget interesseret i at gøre noget for andre. Så i folkeskolen i 8. og 9. klasse var jeg elevrådsformand. Så jeg kunne godt lide at sige, hvad kan vi gøre bedre for os i skolen, og have et snak med lærerne og lederne. Og efter gymnasiet, så jeg voksede op i Hvidovre i administrationsby, som var på ghetto-listen i mange år. Og mange af mine venner, og også mig selv, vi havde ikke nogen sådan fritidstilbud. Så vi rendte rundt på gaderne, og der begyndte jeg så at blive interesseret i at sige, jamen, hvorfor er det, vi er her? Hvorfor kan vi ikke være i en klub? Og hvorfor spiller vi ikke fodbold? Så sagde de, jamen, den klub, den er dårlig. Så sagde jeg, så laver vi selv en klub. Så lavede vi en fodboldklub. Og så var der nogen, som sagde, hvorfor gør vi det? Fordi jeg har svært ved at lave lektier, så lad os lave en lektiecafé. Så jeg oprettede hele tiden, så nogen sagde, vi gider ikke fodbold, vi vil spille cricket. Så sagde jeg, så lad os lave en cricketklub. Så alle de ting var jeg sådan med til at lave. Og senere lavede vi store indsamlinger, og når jeg begyndte at arbejde med børn og unge, så ville vi lave sådan opholdssteder, så børn, som var anbragte osv. Det jeg så oplevede, det var, at frivillig arbejde kan du nå langt med. Men på et tidspunkt, så har du brug for noget støtte. Og hver gang vi skulle til kommunen, eller vi skulle snakke med nogen om at få noget støtte, så sagde de, det er virkelig flot arbejde, men der er ikke nogen midler. Vi kan ikke gøre det. Der er ikke nogen støtte. Det kender alle. Og på et tidspunkt, så tænkte jeg, hvem er det, der bestemmer, om vi kan få nogle midler? Fordi alt vi gør, det hjælper. Det hjælper mange børn, det hjælper mange unge, det hjælper familier. Og jeg hjælper alle mulige ansøgninger og søge bolig og alt muligt. Og så tænkte jeg, vi hjælper så mange mennesker, vi har ikke brug for
10 millioner. Vi har brug for 10.000 til at have et lille lokale, eller få noget papir og blyant. Ja. Og da det ligesom begyndte, at når vi begyndte at have møder med nogen fra kommunen af, og de sagde, ej, det er svære, ej, det er en svær beslutning, ej, der er ikke økonomi. Så tænkte jeg, hvem er de folk, som bestemmer, at det her ikke skal ske? Ja. Og det var først, altså det var sådan min politiske bevidsthed begyndte at åbne op, og så tænkte jeg, jamen, hvorfor skal jeg ikke være der for at bestemme og hjælpe folk, som prøver at gøre en forskel? Og så begyndte jeg stille og roligt at tænke over, det kunne være interessant at prøve. Og det er også derfor, jeg startede i Hvidovre, hvor det var en lokal liste. Det var bare Hvidovre-listen, fordi jeg var opvokset i Hvidovre, og jeg tænkte, her kender jeg mange, så her kan jeg hjælpe. Ja. Og det var også der, jeg blev valgt første gang. Og pludselig sad jeg oppe i kommunalbestyrelsen. Ja. Og så kunne jeg høre, hvordan de talte om dem ude i Avedøre. Og dem ude i ghettoen. Og jeg følte jo, at det var mig, der talte om, fordi jeg var inde fra ghettoen. Men jeg sad sammen med alle dem, som der er dem og dom og sige tiden. Så Og hvordan var din reaktion der? Jamen, jeg tror, jeg var meget bevidst om det, og jeg i tale sagde det meget. Ja. Og det er også, tror jeg, også noget, min far har givet mig, fordi jeg har oplevet mange ting i mit liv, også med racisme og diskrimination og så videre, hvor min far altid har sagt, du skal bruge dit ord til at bekæmpe. Du skal bruge kuglepinden til at skrive. Du skal ikke bruge leverne, fordi så går det ud over dig selv. Og så jeg har altid været meget interesseret i at tale og diskutere. Og det gjorde jeg også i Hvidovre Kommune. Altså jeg i tale satte simpelthen, når folk talte om dem ude i Avedøre, eller dem ude i ghettoen, og sagde, jamen prøv at jeg kommer fra ghettoen. Men jeg sidder her, og der er rigtig mange potentialer derude, der er rigtig mange succeshistorier derude. I taler som om alle sammen er en masse. Eller de alle sammen er en fiasko. Det er gode mennesker, det er folk, som gerne vil have succes, som gerne vil have, at deres børn får en uddannelse. Det kan være, at de har udfordringer. Men for at få løst de udfordringer, så må vi forstå, hvad det er, de kommer fra. Og der er mange måder, man kan lave politik på. Man kan symptombehandle. Man kan bare lukke ned hele tiden. Eller man kan gå ind og lave forebyggende arbejde. Og jeg tror mere på, at hvis man går ind og laver forebyggende arbejde, hvis man støtter nærmiljøer, hvis man bakker op om alle de frivillige indefra, som gerne vil arbejde, så er det det bedste, du kan gøre. Så jeg kunne ligesom prøve at bygge en bro mellem de to verdener. Og det var meget interessant at sidde og ligesom jeg kunne få lov til at sidde med en jakkesæt til et møde, og så komme tilbage i Avedøre, og så bare have en almindelig trøje på med hætte, og så være sammen med alle de andre drenge. Så det var en god livserfaring også, at blande sig i det politiske. Men hvad har du skabt, siden du er kommet ind i politikken, som du er stolt af? Et projekt, som du kan beskrive? Jamen jeg tror, noget af det, som jeg er rigtig stolt af, og som er noget af det første faktisk, jeg fik gennemført i Hvidovre Kommune, det var hele det her med inklusion af børn i specialområdet, for det var mit område. Det var også der, hvor der lige var kommet skolereformen. Så man ville gerne have børn fra specialområdet skulle ind i almindelige området. Og da jeg kom ind i kommunen, så var noget af det første, jeg fik gennemført, det var, at regeringen har sat en procent, der hed 98% af alle børn skal ind i almindelige området. Og der fik jeg det reduceret til 96%, og for at forklare, hvad det betyder, så betød det egentlig bare, at hvis der var børn, som havde særlige behov for at være i specialområdet, det er dyrt. En dyr ting. Så det handlede for dem handlede det meget om økonomi, men for mig handlede det meget om børnene. Så det, at jeg kunne få den reduceret, så pengene blev i specialområdet, og vi kunne tage os af børnene og bygge dem op, så de kunne komme i almindelige områder, og ikke tvinge dem i almindelige områder. Det synes jeg var en rigtig stor ting, som betyder meget for mig, og som vi også den dag i dag arbejder med i Københavns Kommune. Lige nu vil vi gøre det samme i Københavns Kommune. Så det er jeg også meget involveret i. Men derudover vil jeg sige, der er jo rigtig mange ting, man kan og gøre i politik, og også i København er jeg både ordfører for børne- og ungdomsområdet, som jeg også synes, det faktum, at man har en uddannelse, eller at man har en erfaring, eller man kan se ting fra forskellige aspekter igennem 20 års erfaring. Det synes jeg er en stor værdi. Fordi hvis man har med børn og unge at gøre, så hvis du aldrig har arbejdet med unge, eller du selv er helt ung,
så har du ikke fornemmelse for, hvad det vil sige at være barn, eller forældre, eller lærer, eller leder. Men med min erfaring, så kan jeg bidrage med ting, så jeg synes selv, at det bliver nogle mere kvalificerede løsninger. Så ja, der er utallige af ting, hvor man føler, at det giver mening at være i politik, når det bliver så konkret, at du kan mærke det i de områder. Ja. Så hvis man vil lave om på noget, så skal man ind i politikken. Det er det, du siger. Ja, altså det er jo både og, fordi politik er jo også svært på mange områder, og jeg synes også, der er jo også stor politik, altså der er også politik i den store verden, som jeg synes er svær at være i, og som også er svær at ændre noget på. Men jeg tror på, at man som menneske, hver især, uanset hvor man er i samfundet, kan ændre noget, og det virkelig starter med en selv. Og jeg har været med til at gøre rigtig store forskelle, da jeg ikke var i politik. Altså dem, som arbejder nede i hverdagen, skoler, eller frivillige, eller fritidsklubber, eller med flygtninge, eller med indvandrere, eller med kvinder, eller hvad det er. Det er jo faktisk dem, som i virkeligheden er med til at gøre den største forskel. Det er ikke bare 100 mennesker, som bestemmer noget, som sørger for, at det hele bliver godt. Det, der er vores opgave som folkevalgte, vi er kun 55, der er valgt i Københavns Kommune. Der synes jeg, at vores opgave, eller min opgave i hvert fald er, at kunne hjælpe og støtte lokalsamfundet så godt som muligt. Og det er ikke altid, at min løsning er den bedste løsning. Og derfor synes jeg, det er vigtigt at snakke med folk, som arbejder ude i området, og så sige, hvad er jeres udfordringer? Hvad er det, I har brug for? Og så kan man selv ind med, hvad jeg tror. Men jeg synes, det vigtigste i politik, det er at være ydmyg, og så tage de folk, som arbejder på områderne, med på råd. Fordi de ved bedre, hvad der er brug for. Og små beløb kan gøre en stor forskel, hvis det lander hos de rigtige. Og så kan du have store beløb, som lander hos de forkerte, og så sker der ingenting. Og det synes jeg er det vigtigste. Altså hvis vi laver noget politik på skoleområdet, så selvfølgelig skal vi have lærerne og forældrene og lederne. De skal være med til at finde løsninger. Og det samme hvis det er børnehaver og pædagoger osv. Så det er et samspil. Altså jeg tror politikere de glemmer, at vi er valgt af folket. Så lige om lidt, når der er valg, så kommer vi, og vi banker på, og vi lægger flyer og så videre, og når vi så bliver valgt, så er vi væk i 3,5 år, og så kommer vi tilbage igen for at få stemme. Så for mig er det vigtigt, imellem de år, hvor man er valgt, at man har en kontakt og involverer dem, så man kan få lavet resultater og forandringer, mens man er der. Og så kan man håbe, at igen tilbage til ens handlinger er stærkere end ens ord. Altså jeg plejer også at sige til valgkampen, når vi debatterer, så siger jeg altid til folk, I skal ikke tro på noget af det, I sidder og siger nu. Fordi nu er det valgkamp, vi siger hvad som helst. Men I skal kigge på, hvad har vi lavet i 4 år? Når vi har siddet derinde, når vi har stået på talerstolen, hvad har vi sagt, hvad har vi gjort? Det tæller meget mere. Det er stærkt, Så det synes jeg, folk skal bedømme mig på. Og så håber jeg, at jeg kan blive genvalgt, men jeg skal blive genvalgt på baggrund af det, jeg har gjort. Og ikke det, som jeg har lovet, som jeg ikke kunne gøre. Og så er der mange ting, jeg kan love, som er svært at få realiseret. Men der er forskel på at sige noget og aldrig gøre noget ved det, eller kæmpe for noget oprigtigt. Og der synes jeg jo, at man kan jo selv se og høre. Det er også derfor, jeg lægger videoer op fra salen, når jeg taler. Jeg synes, det er vigtigt, at folk ser, at når jeg står derinde, så bruger jeg også mikrofonen til at sige noget, selvom at det ikke er populært. Selvom at der er mange, der ikke synes om det, så siger jeg det, jeg mener, er det rigtige, som fremmer, hvad kan man sige, menneskers vilkår. Så på den måde vil jeg ikke hoppe med på, som det er farligt at sige noget, derfor siger jeg det ikke. Jeg synes, man skal sige det, som fremmer lighed og frihed og retfærdighed for alle, både i Danmark, men også i den store verden, også i Iran, også i Afghanistan, også i Palæstina. Så for mig er det ikke svært, når jeg ser, hvad der er foregået i Iran, at dele det budskab, fordi det er uretfærdighed. Det bunder i. Det betyder ikke, at jeg er imod det eller for det andet, men hvis der er nogen, der bliver undertrykt, så er det for mig lige meget, om du er tyrker, eller du er kurder, eller du er iraner, eller du er pakistaner. Jeg har også sagt ting om Pakistan, hvor pakistaner bliver sure på mig. Så siger jeg, nej,
hvis det er forkert, så er det forkert. Præcis, ja. Fordi ellers så kan jeg ikke tale om racisme og uretfærdigheder, hvis jeg kun vil tale om Palæstina. Men jeg lukker øjnene, når det er Pakistan. Eller hvis det er Iran, nej, nogen Iran og sådan. Nej, det er forkert. Hvis kvinder bliver undertrykt i Iran, så skal vi alle sammen stå side om side, fordi det er den samme kamp, vi kæmper. Så der har også en stor opgave, os som minoriteter, skal også blive bedre til at stå side om side om al den undertrykkelse, vi mærker fra vores egen ledere. Frem for at blive bange, eller så sige, at Iran det er sådan, Pakistan er sådan, Afghanistan er sådan. Nej, der er nogle ting globalt set, som vi kan gøre bedre. Og det vi som minimum kan gøre, det er ligesom det du og jeg gør. At vi taler sammen og danner relationer. Er det noget af dit arbejde, som jeg kan bakke op omkring, nu når jeg sidder på rådhuset, så skal vi gøre det. I stedet for at modarbejde hinanden. Det er i hvert fald en stor opgave, jeg også er vokset med i politik. At når jeg møder modstand fra minoriteter, så siger jeg, men du er ikke en rigtig muslim, eller er du sunni, eller er du shia, eller det, så siger jeg, det har ikke nogen betydning for min rolle i politik. Jeg arbejder for alle børn. Jeg kigger ikke på, om barnet, det gør de andre heller ikke. De kigger ikke på, er en iraner, eller en pakistaner, er en sunni, eller en shia. For dem er det det samme. Så når jeg kæmper for børn, så er det alle børn, også dine børn. Også dem, som siger til mig, det har haram at stemme. Dem har jeg også diskuteret med. Så jeg men der er kun en, der laver lovgivningen. Det er Gud. Ja, okay, men når du kører over for rødt, stopper du, når det er rødt? Ja. Så siger jeg, fordi mennesket har skabt hjernen, vi laver, så der er ro og ro. Så selvom du ikke vil stemme, jeg vil stadig kæmpe for dine børn i skolen og i fritidslivet og i samfundet. Så det er sådan, som den person man er, jeg er sammensat, så er der flere forskellige kampe at tage. Og det gør jeg gerne, så længe jeg kan, fordi at, jeg tror på, at det gør en stor forskel. Og i morgen vil det være mine børn og andres børn, som vil tage over. Og de kan kigge og sige, han stod op og sagde det, der var rigtigt. Han stod op, selvom han var alene. Så nu er det vores tur til at tage over. I stedet for at jeg tiger stille, og så bare tænker, næste valg, jeg skal bare blive genvalgt. Det betyder ikke så meget for mig nu. Det betyder mere, at når jeg er blevet valgt, at jeg giver mig 120% og er oprigtigt involveret, passioneret. Og når jeg snakker om retfærdighed og om lighed og frihed, så skal det for alle parter. Ellers så synes jeg, det er hyggeligt. Ikke? Altså, vi snakker meget om, at der er Paludan, og der er racisme, siger det er der, og det kæmper jeg, det har jeg kæmpet i mange år. Men der er også mange Paludan i vores egen baghave. Desværre. Så der er ligesom flere kampe på flere fronter, som jeg synes er vigtige at kæmpe. Fordi det med, for mig, det med at komme ind i det, jeg laver, det var meget tilfældigt. Så jeg er ikke sådan jeg betragter mig ikke som en helte, at nu vil jeg frelse verden og så videre. Men der har altid ligget i min natur, fordi jeg kommer fra en familie, hvor min mor levede altid til 2 eller 3 personer ekstra mad. Fordi hun havde den holdning, at hvis nogen kommer, så får de mad, ellers så kan hun bare gå ned til de butikker omkring, og de der arbejder, så kan de få mad. Så det med at give til andre, det har altid ligget naturligt for mig, at være der for andre, og gøre noget ekstra for andre. Og hvis man tager den første periode i mit liv i Danmark, det handlede om, at jeg kom fra en meget mansionist verden, og revolution og så videre, så jeg skulle bare fandme vise, at jeg er god og stærk, bedre end mænd, så derfor tog jeg en ingeniøruddannelse og så videre og så videre. Men det var ikke min passion, det var ikke noget, jeg elskede. Det var først, da jeg gik ned med stress og kunne bare mærke, okay, jeg skal ikke tilbage til den verden overhovedet. Hvad skal jeg? Så tænkte jeg, nu går jeg bare og fortæller min historie til andre. Indtil helt tilfældigt, der kom en, som han havde givet mig kontor. Han sagde, han er blevet kontaktet af en iranske par, som ikke kan finde job. Så sagde jeg, okay, jeg er karrierecoach, jeg er bare coach. Så der fik jeg øje på et samfundsproblem, at vi skriger efter arbejdskraft, og vi inviterer folk ind, og så
de to var et ægtepar, begge to PhD-folk. De arbejdede på et lager. Og så fandt de ud af året, nemlig der kom alle dem, der arbejder der, de har minimum i bachelorgrad. Og de arbejder på et lager, de arbejder et eller andet, sådan en ufaglært job, ikke? Og så fik jeg øje på den her samfundsproblem, at hvorfor vi siger, vi mangler folk, når vi ikke kan tage imod dem. Ikke? Det er ligesom den. Og så tog jeg den der hældte ene hatte på, nu tager jeg til Christiansborg, og jeg bookede mig ind med alt det der store med minister og så videre, så tænkte jeg, nu vil jeg redde verden, nu skal jeg lave om på alle de der regler. Der skete ikke en skid. Fordi jeg sidder på den her, ved siden af den her minister, og han kigger på mine tal, og hvor mange jeg har reddet fra ufaglært til alle de her stembranchen og så videre. Og han siger bare, at det er flot. Det er så flot gået. Det siger, jeg har ikke brug for din rus. Jeg har brug for støtte til at hjælpe flere. Fordi jeg ved, der er mange tusind, der venter og får en hjælp som mig. Jeg fik bare ros. Og så tænkte jeg, nu går jeg til ham. Så jeg har bare siddet og drukket kaffe med så mange politikere. Og så på et tidspunkt, så var der en, der sagde, måske skal du selv blive på dine politikere, ligesom du sagde, og lave om på det. Så sagde jeg, nej, jeg er en, der kan distrahere mig fra alle de der dårlige debat, og det kan jeg ikke. Det er som jeg tager det ind til mig. Så jeg tror ikke, jeg har styrken til at være en politiker, og bare sige, okay, han kommer med noget lort i mit hoved, undskyld sproget, jeg siger bare nej, det er lige meget, det var ikke rettet mod mig, han er bare sur. Jeg vil bare tage det personligt, tror jeg. Så derfor tænker jeg, det er lige meget, så må jeg bare gøre alt, hvad jeg kan, for at hjælpe flere. Så den der med, at nogen som dig går ind i politikken for at hjælpe, I er ikke så mange, for at være helt ærlig. Fordi jeg har som sagt siddet og drukket rigtig mange kaffe med store mænd, og der er kommet noget ud af det her. Og det værste, som jeg har på det sidste oplevet, det er, at nu mangler vi inden for sundhedssektoren. Der vælter bare folk fra Iran, tandlæger og læger og sygeplejersker. Rigtig mange. De kommer til Danmark, de sælger bil, bolig, alt muligt, tager de deres penge med ind. De får ikke lov til at have en bank i Danmark. Nej. Amen. Det hænger ikke sammen. Så tænker jeg på, der var en dag, hvor en af dem kom her, og så havde han en pose med så meget penge. Så hvorfor har du penge i posen? Vi får ikke lov til at få en bank i Danmark, før vi har fået os en kontrakt. Så det er jo ligesom, det hænger ikke sammen. Så hvis man står i samme situation, hvem skal man kontakte? Fordi jeg er bare sådan, nu er jeg blevet en frontkæmper, og Siri kender mig, fordi jeg har skrevet tusindvis af e-mail til dem, og de har også oplevet mit sure opstød og så videre. Men jeg kan bare mærke, at det er op ad bakken. Og så sidder der nogen på Christiansborg, men vi inviterer bare flere. Og så siger jeg, når vi ikke kan tage imod de der flere. Den her tandlægepar, som kom til mig, den ene arbejder på en læger nu for at betale sine udgifter. Fordi hun skulle have den her kontrakt for at få en bank, for at de kan komme ind med deres penge. De kan ikke betale deres barn skal i skole eller barnehave, de kan ikke betale pengene. Så de betaler til en, der overfører pengene fra deres side til dem. Amen, Så hvad siger du som en politiker? Du tager en problemstilling. Jamen altså, det er jo en problemstilling, som er bygget op igennem rigtig mange år. Altså i virkeligheden er det jo noget, som er vokset gennem de sidste 10-20 år, hvor man har bygget mere og mere fremmedfjendsk politik op. Voldsom fremmedfjendsk politik, som jo har besværliggjort alle de regler, som skal gøre, at vi kan få arbejdskraft ind, som er kvalificeret,
som gør, at man kan få visum til at komme og besøge her, hvis man har familie i udlandet, eller hvis man bliver gift eller noget. Selv hvis man bliver gift, uden at det er tvang eller noget, så er der så mange problemer. Du skal stille garantier, du skal have bolig, du skal have det ene eller andet. Det samme har de jo gjort med alle de her regler omkring opholdstilladelse og permanent opholdstilladelse og om statsborgerskab. Hvis du bare bliver taget i at køre over for rødt herude, eller gult, eller et eller andet, så er det nok til, at du aldrig nogensinde kan få statsborgerskab. Så der har jo været en politik og en dominans af en højredrejning i dansk politik, som har taget så voldsom en drejning, at alle de konsekvenser, der har været af deres lovgivning, tror jeg slet ikke folk er klar over, at det spænder ben for os selv. Altså vores egen politik er blevet vores egen værste fjende i Danmark, fordi nu står vi her i 2024. Vi kan se, at Danmark og danskere reproducerer ikke sig selv. De får ikke børn nok til at kunne klare os. Lige om lidt inden for næste 10 år, så får vi så massiv en gruppe af ældre mennesker, men ikke så mange yngre, som kommer. Så vi ved, at vi ikke kan klare os selv. Vi har ikke hænder nok, vi har ikke kvalificeret arbejdskraft nok. Så er der nogle partier, der begynder at sige, det er et problem. Hvordan kan vi løse det? Vi bliver nødt til at få noget udefra. Men det kan de godt sige i en debat. Men lavpraktisk har de ikke løst alle de forhindringer, som er, at selv de folk, som er i landet, som du taler om, ikke engang kan få lov til at komme ind. Jeg har også hørt utallige eksempler på, at folk simpelthen kan alt det der basic ABC, det får de ikke lov til. Derfor kan du ikke. Du kan ikke arbejde, du kan ikke integrere dig, du kan ikke sørge for at bakke op om dine børns uddannelse osv. Og det, jeg synes, der er det interessante, det er, at da Ukraine og Rusland krigen startede, og man tog ukrainer ind, det var noget andet. Så kunne de pludselig lave alle de faciliteter. De sørgede for, at de hurtigt fik en bolig. De sprang køen over i bankkontooplysning, eller oprette en bankkonto. Så de kom ind og fik oprettet en bankkonto, NemID, bolig, børnene i skolerne, få modersmålsundervisning, fordi det var hurtigt. De skulle hurtigt alle fritidsklubberne, de skulle sørge for at have et særligt hold, der kunne tage imod ukrainske børn. Så der viste Danmark jo deres dobbeltmoralskhed, deres hykleri. Fordi Danmark kender godt opskriften på, hvordan tager vi bedst muligt imod flygtninge, eller immigranter, eller arbejdskraft, for at skabe et bedre samfund. Og det fører bare mig tilbage til det spørgsmål, som du egentlig stiller, at lige nu er der ikke en medvind, der er ikke et flertal i at tale om, at vi selvfølgelig skal lempe nogle krav. Ikke sådan, at vi bare får 1 million. Nej, men hvis du mangler en tandlæge, så skal du også gøre det klar, for at vedkommende kan komme ind her og få det nemt med at være her. Men fortællingen har været, at hvis jeg siger det, og det gør jeg nogle gange, så når folk hører det, så hører de, at jeg siger, at vi skal åbne grænsen, og så skal alle sammen bare komme ind, og blandt dem, så er der både Hamas, og der er Talibaner, og der er alt muligt andet. Og det er fordi, vi er blevet indoktrineret til at tro på det i gennem 20 år. Fordi jeg kender også utallige eksempler på folk, som er kirurger, som kører bus, fordi de kan komme ind i arbejdsmarkedet. Og der vi mangler. Så der er noget her, som Danmark skal have løst, og hvis de ikke løser det, så går det galt. Og det ved de også godt, men de ved ikke, hvordan de skal løse det. Fordi lige nu, hvis du siger, at vi skal have lempet nogle krav, så bliver de mindre populære. Og derfor er det mere populært bare at sige, at vi skal stramme, og nu er der nogle partier, som siger, ja, vi skal have international arbejdskraft, men de tør ikke at tale ned i det, som det du arbejder med, fordi det giver dem ikke stemmer. Og det er jo det, der fører mig tilbage til det der med, at når man har muligheden, så skal man også italesætte det, som ikke er så populært, men så det, som er det rigtige, og det, som giver mening. Hvor får du det her styrke fra? Altså, jeg tror... Grunden til at spørge lidt, nogle gange jeg tænker på, fordi jeg får hovedpine, jeg får alle mulige sygdom i min krop, kan mærke, at den her uretfærdighed. Og så tænker jeg, hvor længe kan jeg blive ved? Det er ligesom, hvor længe kan jeg blive ved? Der er ikke nogen, der lytter, der er ikke nogen, der vil lave om på det. Og grunden
grund til, at jeg har taget de her timer, fordi som sagt før i tiden, jeg var jo bare sådan en velopdraget kvinde, kom fra en god familie, og hjalp folk, hvis de havde brug for. Men nu er jeg blevet en frontkæmper for den her sag, ikke? Så det er noget helt andet nu. Og nogle gange tænker jeg, hvor længe vil jeg blive ved? Det er som det var oppe ad bakken. Så hvor får du den her styrke fra? Jamen, jeg tror altså, at det er jo ikke fordi det ikke er hårdt, også for mig. Altså jeg kan også virkelig synes, det er hårdt, og det er oppe ad bakke, og der er mange gange, jeg går hjem fra nogle møder eller debatter, og jeg tænker, hvor det har jeg har slet ikke lyst til at lave det her, fordi det er et skridt frem, 2 skridt tilbage. Præcis, sådan har jeg det også. Men jeg kommer tilbage til, at når jeg kigger på mine børn, og når jeg siger mine børn, så mener jeg sådan set alle de kommende generationer, alle de børn og unge, der er. Så kigger jeg på dem, og så tænker jeg, hvis ikke jeg gør, hvad jeg kan, så efterlader et samfund, hvor de skal tage over, og de er længere bagud. Så hele tiden har jeg for øje, at det er det hele værd, og at jeg skal gøre alt det, jeg kan. Fordi så kan jeg sige til mine børn, at jeg gjorde alt, hvad jeg kunne op til nu, og nu er det jeres tur til at tage over herfra. Og det tror jeg er vores fornemmeste opgave. Ligesom min far, han offrede alt. Han er også meget syg i dag, og kan ikke foretage så meget, bor hos min storebror. Han har offret hele sit liv, hele sit helbred, for at vi kunne klare os godt. Og jeg tror, det er det samme, det går tilbage til min kerne, at jeg skal gøre, hvis jeg gør det, jeg kan, om det er så en lille ting, eller om det er en brik i en større sammenhæng, eller et større billede, så føler jeg, at jeg har gjort, hvad jeg kunne. Hvis jeg taler med dig, og så tænker jeg, hvordan kan vi måske gøre noget i Københavns Kommune, så vil jeg invitere dig ind og undersøge muligheden. Sæt dig i kontakt med myndigheden for beskæftigelse. Har vi problemer her? Er der noget her, vi kan bygge bro til? Med det, du laver, eller andre laver? Det synes jeg er min arbejdsopgave. Og så som du siger, vi er ikke mange, som arbejder ligesom jeg gør. Der er mange flere, der tænker på deres stol og næste valg, and that's it. Og penge på kontoen. Og penge på kontoen, fordi det er det, der betyder noget. Og sådan må det være, men jeg synes ikke, at de skal have lov til at definere mig. Og jeg skal ikke laves om, fordi at majoriteten løber til højre. Hvis jeg synes, det er rigtigt at gå til venstre, så vil jeg stadig gå til venstre. Og så håber jeg, at hvis jeg er en i dag, så er der måske 10 morgen, og de 10 bliver til 100. Så hvis du gør lidt forskel, i sidste ende, så er vi jo mennesker. Så alt også relativt. Altså jeg kan ikke love dig, at vi laver hele København op og hele Danmark op i min levetid. Men jeg tror på, at det vi gør, det du gør, og det jeg gør i dag, vil gøre en forskel i fremtiden. Og der vil du være en person, som var med til at lægge de sten på vejen. Ja, det håber jeg. For eksempel i aften, jeg blev inviteret hjem til en, som kommer fra Indien, en familie. Han var min kunde for 6 år siden. Og der var en dag, hvor han kom her og sad på sofaen og græd. Fordi han arbejdede på en bageri klokken 5 om morgenen. Og han havde en Ph.D. inden for en sindssyg. Så han græd, han sagde, jamen jeg havde et godt job der, men jeg kunne bare mærke, at mit barn var ikke glad. Og vi er her kun på grund af ham. Og nu har jeg efterladt barnet og konen i Indien, og jeg er her, og jeg tænker, hvad fanden laver jeg her? Så jeg sagde til ham, jeg gør alt, hvad jeg kan for at hjælpe dig. Så nu har han en lederstilling, en international virksomhed, tjener mange penge, er lykkelig. Og så efter så mange år har de købt hus, kæmpestort hus. Og det første, de inviterede mig. Så hvorfor mig? Det er ligesom, jeg er bare en karrierecoach. Men han siger, hvis det ikke var for dig, da jeg sad på den sofa og græd, hvis du ikke så mig, hvis du ikke gav mig den selvværd, jeg havde brug for, at jeg har noget i mig, så ville jeg ikke være her. Mit barn er lykkelig, og jeg har aldrig set ham så glad, og så videre.
Så vi er glade. Så han inviterer mig til middag hjemme hos dem i aften. Ikke? Så det er, når der sker sådan nogle resultater, så tænker jeg på, det er nok derfor, jeg gør det, jeg gør. Ikke? Det er altid spildt arbejde. Ligesom med hende pigen, som skrev til mig. Ligesom de forældre, som siger efter 20 år. Og det er det, jeg mener med, jeg tror ikke, det er spildt arbejde. Altså nogle gange er den rigtige vej også den hårde vej at gå. Og selvom det er små ting, vi oplever meget modstand og politisk, at der er hykleri. Men når du hjælper nogle af de her enkelte mennesker, så er enkelte mennesker jo også, det er hele hans verden. Som han mødte dig, som gør han er det der. Og det har med hans kone at gøre, med hans børn at gøre, og deres børn og børn. Og det er det, jeg mener med den lange vej. Så tror jeg ikke på, når vi arbejder med mennesker, at det er et spildt arbejde. Fordi hvis du gør det, og jeg gør det med et rent hjerte og en god intention om at hjælpe mennesker, så tror jeg aldrig på det spildt arbejde. Jeg tror, hvis vi gør noget godt og sender det ud i samfundet og i verden, så vil det gode sprede sig, og det gode vil komme tilbage til os. Og derfor så, jeg tror også, der mangler, jeg tror også selv, at jeg er meget idealist i forhold til den politiske virkelighed. Og mange skriver også til mig, det er lige meget, du kan ikke gøre noget, det er spild arbejde. Så siger jeg, hvis alle tænker som dig, så er det jo lige meget. Men politik er en ting, men politik er også alle ting. Så derfor, især i København, når vi arbejder med børn, når vi arbejder med skoler, når vi arbejder med kultur og med fritid, så er det meget direkte, det vi arbejder er et resultat, du kan se herude. Hvis du kontakter mig om din børns skole eller din børnebørns skole, der er nogle problemer, jeg går ind i sagen for at løse det, så er det meget direkte resultater, vi kan se på vores arbejde. Gå ind i sagen. Gå ind i sagen. Og det synes jeg giver mig meget. Så er det på Christiansborg, er det lidt større. Der er du lidt mere fjern fra samfundet. Du laver lovgivning om hele landet. Du laver noget om internationalt. Så det er også interessant på en anden måde. Men for mig er det den samme tankegang. At det at blive valgt af folket til at hjælpe og gøre en forskel for at gøre samfundet bedre. Det er det, der er ligesom at gennemgående for mig. Og så er det, at det skal være, præmisserne skal være ens. Vi må ikke dele folk op i A- og B-mennesker. Det gør man desværre ikke, fordi folk er nogle bokser, ikke? Det er fuldstændig, og det er lige meget, og jeg snakker ikke kun om indvandrere eller muslimer, det er også overvægtige. Det er også folk med handicap. Det er folk med diagnoser. Alt er ligesom i nogle bokse. Og den tror jeg, vi skal ligesom komme ud over, fordi jo mere vi samler folk til at føle sig som en del af fællesskabet, jo mere har man lyst til at bidrage med. Og hvis du gør det modsatte, så får man en modstand, og så får man modborger. Jeg er enig, fordi jeg går ind for unbiased rekruttering. Jeg kan huske, at IBM på et tidspunkt, de rekrutterede faktisk folk, de fjernede alle fra uddannelsessteder, billeder fra CV'et. Det blev fjernet, før den blev sendt ud til HR. Så der var ikke nogen, der sad og han har, eller hun har tørklæde på, eller hun har en mærkelig navn som Mojgan og så videre. Så der var flere udlændinge, der kom faktisk til samtaler. Flere kvinder kom til lederstillinger. Så der var ligesom den der unbiased viste, at vi kigger faktisk på, hvem kan vi lide at arbejde sammen med, i stedet for har han eller hun, det der kræver for at udføre arbejde. Ikke? Så det er det, jeg brænder for. Hvis vi spoler lidt tilbage tiden i forhold til, da du var teenager, fordi jeg ved mange unge mænd, som ikke ligner sådan en blond her på dansk, de oplever rigtig meget racisme i natteverden eller byen og så videre. Hvad har du oplevet der? Har du oplevet noget der, som du gerne vil dele? Altså jeg har oplevet rigtig, rigtig meget i mine teenageår eller ungdomsår, hvor jeg ligesom begynder at komme ud i samfundet og ud i verden. Og jeg har talt rigtig meget om det. Jeg har også i dag arbejdet meget på det politiske også. Og jeg har så mange eksempler på fuldstændig vanvittige ting, som jeg har oplevet. Og hvis vi bare tager det med nattelivet for eksempel, der har det været fuldstændig gennemgående for mig, at 9 ud af 10 gange, der kunne vi komme ind.
Nogle steder. Ja. Og i starten, så var det sådan, så lavede man lidt sjov og ballade, og så gik man hjem igen. Men for hver gang det skete, så kunne jeg mærke, at det gjorde noget dårligt ved mig. Og det hubede så op som en vrede, og det hubede så op som et modborgerskab. Altså jeg begyndte at blive sådan dårlig i forhold til, og det var så, det blev ligesom produceret til det hele. Så hvis det på den måde, så gider jeg heller ikke at være god mod København. Jeg gider heller ikke at være god mod Danmark. Jeg gider heller ikke være, fordi man føler helt, som at blive afvist. Og så begyndte jeg at, hver gang vi gik ind i byen og blev afvist, så begyndte jeg at tale med de der. Så sagde jeg, okay, det er fordi du er afvist. Jeg vil gerne vide, hvorfor. Så jeg har behov for at sætte det ind og forstå. Det kunne de aldrig give en forklaring på. Nogle gange sagde de, du har ikke pæne sko på, eller du står ikke på en liste, eller I må ikke komme ind til drenge, eller hvad det var. Så jeg begyndte at ændre de ting. Jeg gjorde det nærmest som et socialt eksperiment. Så begyndte jeg kun at tage i byen, og så gå ind sammen med kun piger. Ikke så mange drenge. Var altid pænt klædt. Og det var stadig det samme resultat. Jeg oplevede en dag, at jeg var inviteret til en fest, hvor vi kommer, og han kigger på min navn, og streger den ud, og så går ind og kommer og siger, desværre, du kan ikke komme ind. Så dem, jeg er inviteret til, de kommer ud og siger, det er godt nok, og så siger de til dem, enten går du ind, eller så bliver du også smidt ud. Så vi ringer til politiet. Politiet kommer, og så siger jeg, at jeg står på listen, og det var faktisk sådan et sted, jeg arbejdede, hvor vi så havde gaver med. Så sagde jeg til politiet, vi står her. Vi er på listen, de vil ikke lukke os ind. Så politiet går ind og taler med dem, kommer ud og så siger, at det er lige meget. Det behøver ikke bare gå hjem. Lad være med at deres aften. Ej, hvor forfærdeligt. Og det her, det var gennemgående for mig i nattelivet. Og derudover har jeg oplevet mange ting. Altså den største sag, jeg har oplevet, eller den første store sag, var i gymnasiet. Lige den dag, jeg blev student. Lige nu kører de der studenterbiler rundt. I 1998, da jeg blev student. Den dag, jeg blev student, der stod jeg og filmede en anden. Jeg havde lige fået hund på, og jeg filmer en af mine venner, han skal komme ud, og jeg står og filmer, så kommer der en lærer, og han var et rigtig sådan en stor racist. Og han var virkelig, virkelig dårlig mod os, og meget ondskabsfuld og alt muligt. Så kommer han, så siger han til mig, du skal stoppe med at filme, og du skal gå herfra. Og så siger jeg, og jeg står og venter på en, så jeg kan godt filme, om du forstyrrer. Så jeg forstyrrer ikke, og kameraet kører. Så siger han, det er fint, jeg går ned og kalder på rektoren. Så siger jeg, du må gerne kalde på rektoren, jeg har ikke noget problem med rektoren. Og så kommer rektoren op, og han havde også en dårlig dag, så han siger bare, du skal skride, og det er nu. Og så siger jeg, det gør jeg ikke. Hele den diskussion, den udviklede sig til, at han gik ind og afbrød alle eksamenerne. Afbrød folk, der var i studentereksamen, og sagde, ja, desværre vi må afbryde, fordi han laver balladen. Og det hele blev kørt op. Og du har det hele på film? Jeg har det hele på film, der kom flere og flere vidner, og de afbryder det, og lige pludselig står vi og skændes lærerne på den ene side, og vi står på den anden side. Og så siger jeg, mens vi står og skændes, så siger de lige pludselig, I er gerne en flok aber, der ikke kan formulere jer grammatisk korrekt. Og så sagde jeg, det der, for det første, jeg er lige for en studenterhue af jer, så hvis jeg ikke var andet en abe, der ikke kunne formulere mig grammatisk korrekt, hvorfor har I så givet mig en studenterhue? Så for det andet, så vil jeg følge op på det her. Jeg blev bortvist. De ringede til politiet. Politiet kom, og politiet sagde, lad være med at ødelægge en god tid, bare tage hjem. Vi skal nok sørge for. Så sagde jeg, det er fint, bare I sørger for, at jeg ikke bliver bortvist. Jeg har ikke gjort noget. Så kom jeg hjem. 2 timer efter kom der en fra skolen med et brev, hvor der stod, at jeg måtte ikke vise mig på skolen. Jeg måtte ikke komme over til translokation. Jeg måtte ikke få mit bevis. Jeg måtte ikke komme ud og køre. Noget som helst. Og det kom jeg aldrig. Jeg kom aldrig ud at køre. Jeg kom aldrig over for at få mit bevis. Jeg var slet ikke med til de fester, der var omkring det med studenterhue. Og hvert år minder det mig om det, når jeg ser de studerende. Jeg lagde sag an mod gymnasiet. En racismesag, som jeg tabte i Danmark. De sagde, at jeg havde ikke forstået det danske sprog. Det, at vi var en flok aber, var ikke baseret på min hudfarve. Det var baseret på min opførsel. Og det, at jeg kunne formulere mig grammatisk korrekt, det forsvandt bare i papirerne. Jeg havde 15 vidner. Jeg havde videooptagelser i flere timer, som aldrig blev brugt. Og jeg tabte i Danmark. Så havde en ung advokat, han sagde til mig, nej, vi går internationalt.
i en international domstol, og så ser om vi kan vinde. Så jeg kørte sag, hvis du selv googler i dag, og skriver Kassi Fermat racisme, så dukker den op. Kassi Fermat mod staten Danmark, kørte jeg en sag. Og den vandt jeg mod staten Danmark i en racisme-sag. Og det er tilbage, det var nummer 2 i Danmarks historie, at der var vundet mod Danmark. Det er en historie. Så det er tilbage i 1998. Og stadigvæk sidder du her. Stadigvæk sidder her. Det er blevet værre på mange områder. Ja. Jeg arbejder nu med, altså i 2 år har jeg arbejdet på diskrimination i nattelivet. Hvad vi kan gøre. Jeg oplevede det i 1995, 96, 97, 98. I dag er det blevet opdaget, det er blevet filmet, det er blevet... Jeg kan mærke mine kollegaer, de tager det ikke alvorligt. For de ved ikke, hvad det vil sige at blive diskrimineret. Så desværre er vi stadig her, hvor vi skal debattere, om der overhovedet er diskrimination og racisme. Hvor os, der har prøvet det, ved, at det er en form for gift, som bliver i kroppen for altid. Så når vi debatterer racisme i politik, så har jeg altid åbnet maven. Jeg har sagt, at jeg sidder faktisk her og ryster over den historie med studentereksamen, at det vil være forfærdeligt for dig hver eneste år, at du mindes om den der forfærdelige. Og mine børn, i går aftes, så var vi på vej hjem, så var der, så siger de, bare lad os køre efter studentervognen. Så kørte vi rundt efter dem og dyttede. Og så har min datter spurgt, hun er 8 år. Så sagde jeg, Baba, du også ude at køre? Så sagde jeg, Baba var aldrig ude at køre, når jeg blev student, men der var nogle problemer. Så det er en historie, der vil være hos mig altid. Det eneste, der gjorde, at jeg kunne lande, det var, at jeg vandt den sag. Men jeg har oplevet masser af ting. Jeg har oplevet, at vi skulle... Kom der en undskyldning fra? Ingenting. Fordi lovgivningen er sådan, når du vinder, så er det ligesom en principiel sag. Der er ikke noget erstatning eller undskyldning, noget, men Danmark får en næse. Så det er symbolisk. Og sådan har der været masser af sager. Jeg har købt billetter til Champions League i København, hvor jeg fik en mail, at jeg skulle bekræfte, at jeg holdt FCK, og ikke med Real Madrid eller Galatasaray. Så det vil jeg ikke. Så vil de annullere mine billetter. Så vil jeg sige, det er også, du kan jo søge det, det var i nyhederne også dengang. Og de blev heller ikke dømt. Altså så, selvom at det har gået så mange år, så er det en dagsorden, som fylder rigtig meget. Og på den måde tager jeg ligesom min historie med ind i det. Og når du spørger om, hvad er det, der giver dig styrken, så tror jeg, at det er alt den uretfærdighed og racisme og dårlige, som også driver mig til at sige, nu har jeg kæmpet så mange år for at komme ind i politik. Så derfor så skal jeg også gøre, hvad jeg kan for at gøre en forskel. Og du gør en kæmpe forskel, fordi jeg har fulgt dig faktisk i et stykke tid, og jeg har tænkt på, hold da op, der er noget om ham, fordi det er ligesom, han har ikke kun fokus på lokalområder, han har også fokus på verdens problematik og så videre. Så der er en mand, der ved, hvad han snakker om. Ikke? Så det var derfor, jeg blev interesseret at høre om din historie, og fortælle din historie. Fordi det hele startede med, at vi sidder alle sammen i vores lejligheder, og vi mangler ikke noget i Danmark, eller huse og så videre. Og ved det, hvordan er det at være en immigrants-rejse? Hvad har man været igennem? Det har ikke været nemt. Ikke? Vores historie har ikke været nemt. Alle os har et eller andet i vores bagage, som er værdigt at fortælle, at hvor folk får også øje på, at det har ikke været nemt. Ikke? Og fordi da jeg den der med studenter, jeg går også selv tilbage i min tid, at jeg tog noget, der hedder GIF, det er Gymnasium for Indvandrere og Flygtninge. Okay. Så der får man ikke en hat. Det var det. Ja. Og så tænkte jeg, hvorfor fik vi ikke det? Det var ligesom et gymnasie for os. Ja. Så hvorfor fik vi ikke hat? Det er noget, som jeg tænker først nu. Bagefter. Hvorfor skulle man adskille os? Fordi jeg så alle dem, vi var i samme skole med HF'er. Så alle rendte rundt med deres hatte. Nej, vi gjorde det ikke. Og vi tænkte på, hvorfor har vi ikke det? Og så tænkte vi, der må være en eller anden grund til, at vi ikke får det. Ikke? Men det er alle de der spørgsmål, folk stiller sig. Folk, der for eksempel, jeg har nogle kunder, som deres børn nu er de passeret gymnasiet, og de er på vej i
University, hvor de tænker, kan de finde på at smide os ud, hvis vi mister vores job, og de nyankomne, de bliver målt på, hvor meget de kan beholde deres job, og hvor meget de tjener osv. Hvad med vores børn, selvom de studerer, kan de blive her, eller blive... Så det er det der bekymring, der folk render rundt med. Og følelsen af at være anderledes. Og der er lovgivning, som ikke er den samme. Og det ved vi i dag, altså heldigvis er der flere og flere psykologer og forskere, der taler om det her i dag, at det at være minoritet, det at være dobbeltminoriseret, minoritetsstress er et begreb i dag, at det som du og jeg og dem du taler om, skal gå og tænke over og bekymre os om, det er ikke noget andre ved eksisterer. Men vi skal hele tiden vide, jeg skal hele tiden tænke over, når jeg er en debat, jeg må ikke fremstå vred. Fordi hvis jeg er vred, så bliver jeg hurtigt sat i en boks som den vrede brune mand. Så når jeg er i en debat, jeg skal ikke bare fokusere på, hvad vi to vi skal debattere. Jeg skal tænke på 10 andre ting. Hvordan kameraet fanger mig, og hvordan dem i stueren oplever mig. Det skal jeg tænke på mere, end hvordan jeg taler med dem. Og alle de ting er noget, som begynder at komme frem nu, når vi og vores kommende generationer bliver mere og mere veluddannede, og kommer ind i de forskellige områder, hvor de kan italesætte, at det her er noget, som eksisterer, og vi bliver nødt til at forholde os til det. Indtil nu har vi jo nærmest skulle debattere, om racisme overhovedet findes i Danmark. Så hvis vi ikke engang kommer frem, så er der lang vej endnu. Så på den lange vej, der synes jeg, at det er for mig det, der giver mening. Igennem min historie og min rejse, at være der, hvor jeg er i politik, hvor jeg synes, at jeg gør en forskel. Jeg kæmper hver dag for at gøre en forskel. Og selv den kamp, som ingen andre ser eller hører om, er også noget, som ændrer noget i større billede. Bare det, at jeg sidder rundt om bordet til et møde, og kan tale om nogle ting, som ingen andre nævner. Jeg kan mærke, at folk reagerer på det. Både negativt og positivt. Og det i sig selv er også en sejr for mig at sidde der og kunne repræsentere mennesker, som er anderledes, som også er en del af Danmark. Danmark og danskere er mangfoldige i dag. Og der er nogen, som politisk vil holde det nede. Der er nogen, som modarbejder det. Og derfor skal der også være nogen, som taler det modsatte op. Ikke på en dårlig måde. Jeg siger ikke, at der skal være særrettigheder for indvandrere eller muslimer eller børn i skolen. Nej, jeg snakker bare om, at alle skal have lige muligheder, lige rettigheder. Så det er vilkårene af de samme. Og dem, som har brug for hjælp, som er udsatte, dem skal vi fokusere på. Ikke som nogle ofre, men for at fokusere på, hvad er det i deres hoveder og hjerner, og hvad er det i de områder, der er på spil. Jeg tror ikke som udgangspunkt, at vi er født som dårlige mennesker, som ønsker at være isoleret og modarbejdet. Men vi alle sammen har en historie, som forklarer, hvorfor vi er, som vi er, hvorfor vi gør, som vi gør. Og hvis vi kan gå ind i den og få en forståelse for, hvorfor og hvem er det menneske, så tror jeg også, vi kan connecte. Og når vi connecter, så kan vi hive folk op og ud. Det er det, vi ønsker i systemet. Det er klarskab. Ja, præcis. Ja, som sagt, det med minoriteter, det kan være, fordi min datter jo er lesbisk. Så jeg sidder også i sådan en bestyrelse for LGBT+, og det de oplever og kommer ud og holder foredrag om det, og hvor hårdt det er at være både en minoritet i forhold til mor og far kommer fra Iran, selvom man er født og opvokset i Danmark, men stadigvæk man er dobbelt minoritet. Og jeg havde også en anden, som hedder Jonas, per dansk, men han sidder i kørestol. Har taget sig en høj uddannelse i Danmark, men fordi han sidder i kørestol, så er han anderledes, derfor dur han ikke at komme ind på et arbejdsplads. Så kommunen ville faktisk i Fredericia sende ham ud på efterløn eller noget i den retning. Og han tilfældigt finder mig på LinkedIn, og så siger han, hvis der er nogen, der kan hjælpe, så er det dig. Og jeg snakkede med ham i sidste uge, og vi har en god relation til hinanden nu, fordi han ringer til mig mindst en gang om måneden og snakker, hvordan det går og så videre. Og han siger, jeg sidder altid og tænker på, hvis jeg ikke havde ringet til muskeren, så ville jeg være en af de andre numre i køen.
Og hvor nu arbejder han for UNICEF. Han er kommet, han skal til TED Talk og alt muligt, hvor man tænker på, hvis han ikke havde mødt den rigtige person eller lærer på sin vej eller mentor, så ville han være et offer i den her system, som sætter folk i nogle bokse. Ja. Fuldstændig. Jeg er helt enig, at det er, og det er også derfor, jeg tror på, når du siger, altså, hvor finder du styrken, og jeg tror også, du finder styrken i de historier, som du fremhæver. Ja. Fordi det beviser, at det, at du gør en forskel. Og jeg tror jo på, at hvis du gør en forskel for et menneske, er det ligesom, at du har gjort noget for en hel menneskehed. Ja. Ja. Fordi det ene menneske, med hans liv, hans univers, hans verden, har du gjort noget godt for. Og den indiske familie, du talte om, det vil gå ned i generationer måske. At det er hans vej, krydsede din vej, gjorde forskellen. Så på den måde, så er det jo et besværligt arbejde, og det er derfor, jeg ikke kan forstå, at vi som politikere ikke skal støtte dit arbejde, når vi kan se de hjælper. Ja. De mennesker kommer vi måske aldrig til at tale med, eller berøre med, fordi de bliver bare afvist i et system, hvor der ser nogle socialrådgivere, som er stressede og har en lovgivning og højre og venstre, og det, jeg kunne ikke være mere enig, og det samme med LGBT er et område som kultur. Jeg også sidder også med kultur og fritid, så det har jeg berørt meget, har også været med til at bevilge og få startet det første LGBT-medborgerhus i København. Netop fordi vi kan se på alle tallene, at de folk, som er dobbeltminoriteret, det er for eksempel LGBT-personer. Der er også den forening, som hedder Savar, som vi jo arbejder med. Og de har jo netop nogle tal, hvor de viser, at de ikke bare er brune. De er også en seksuel minoritet, som også bliver udskilt hjemmefra, internt og eksternt osv. Så deres stressniveau og det der sker med det, er jo meget højere end den, jeg taler om. Så selvfølgelig skal vi, synes jeg, altså jo netop tage hensyn til dem, som har det svært. Hvad kan vi gøre? Dem, som laver noget arbejde, som giver mening. Hvorfor bakker vi det op? Altså det, som det vil kræve at bakke sådan nogle initiativer op, er jo ikke noget i nærheden af de mange 100 millioner, vi bruger på indsatser. Hvordan får vi kvinder i beskæftigelse? Hvordan får vi, jamen, tale dog med dem, som har en kontakt til dem. Og faktisk spare penge og gøre det mere effektivt. Så det er områder alle sammen, som jeg prøver at være så meget opmærksom som muligt. Og hver gang jeg møder nogen som dig, så inviterer jeg dem altid ind og siger, hvordan er der noget her, vi kan gøre? Afsøge mulighederne for, kan vi bygge en bro her? Og så ved jeg godt, politik og politikere og hele det der embedsværk er ligesom en mur. De ønsker ikke, at der er for mange, der blander sig, fordi de sidder på magten, de sidder på viden, og de sidder på penge. Så det er bedre, at det er bare mig, der bestemmer, hvem der er, og hvem man ansætter til at gøre rent, og hvem man ansætter til beskæftigelsesindsatser. Men det skal vi også udfordre. Og det kræver noget mod, og noget politisk mod. Og det synes jeg også, jeg savner hos mine kollegaer. Men det skal ikke forhindre mig i at stille de rigtige spørgsmål, selvom at det er over for en borgmester. Jeg synes, altså det må folk jo selv se og vurdere, når jeg lægger de videoer op, når jeg står og udfordrer borgmesterne lige ud, og så siger, der er det her galt, der er det her galt, det her galt. Hvad vil du sige? Jeg synes, det er så modigt. Som sagt, jeg følger dig, og det har været en fantastisk fornøjelse at have dig med. Jeg er nysgerrig, fordi jeg blev voldsomt rørt over den historie på den gymnasie. Er du vred? Det tror jeg. Jeg tror stadig, jeg har det inderste inde i min kerne. En vrede, som er... Hvad ham der rektoren, hvad du laver nu? Kender du ham eller? Nej, jeg tror faktisk ikke, han lever mere. Desværre. Hvad med ham lærer? Jeg har aldrig hørt fra nogen fra jeg har en meget stærk kontakt til min folkeskolelærer i dag. Altså ham, som jeg havde fra, det må da så være fra 3. til 9. klasse. Ham har jeg set med i mit voksenliv, og jeg har kontakt med ham over de sociale medier, vi følger hinanden, og vi skriver sammen. Og han var en af de lærere, som jeg gjorde en forskel for mig.
Men jeg håber da, at altså, alle de folk, som har gjort alle mulige ting for at forhindre en i alle mulige gode ting, for det kunne også være gået galt dengang med gymnasiet. Hvis jeg var blevet vred og havde reageret på det, så havde det hele set anderledes ud i dag. Men jeg tror, det har været dit vrede har været din styrke, og det er også derfor, du har været den fantastiske lærer, hvor en lille barn på 5-6 år kan huske dig. Jeg tror, det er noget, du har oplevet, hvor du ikke ville have andre børn oplever, og derfor er du blevet til den person, du er. Sådan vil jeg kigge på det, ikke? Ja, det tror jeg, der kunne være noget om, ja. Helt klart. Det er derfor, jeg reagerer så kraftigt på uretfærdighed og ulighed, og især med børn og unge, fordi der er noget i deres omgivelser, de voksne har så stor magt for at gøre noget godt for dem. Det har de, ja. Så. Til sidst, er der noget, du har lyst til at dele med andre? Hvad med familieliv? Du har nogle dejlige børn. Ja, det har jeg bestemt. Altså, jeg er rigtig glad for, hvor jeg er i mit liv i dag. Jeg har verdens sødeste kone. Hun hedder Hanna. Hun er snart færdig som psykolog. Okay, så vi er også hinandens bedste venner, og vi sparer med hinanden, og hun er min eneste spindoktor, jeg har. Så jeg vender altid ting og sager med hende, og hun arbejder også med områder, som jeg synes er interessante. Så vi kan bidrage til hinanden rigtig meget. Så har vi 3 rigtig, rigtig søde, fantastiske børn. En på 8, og en på 7, og en på 5 lige om lidt. Wow, fantastisk, ja. Så vi følger hinanden meget tætte, og det er jo også en ny dimension, det her med at selv få børn, selv have børn i en institution, selv have børn i en skole, fordi en ting er, at man kæmper for noget for andre, men det er også et nyt aspekt af livet, det åbner op, når du selv får børn, hvordan du reagerer som forældre. Så alt det tager jeg som en erfaring i mit liv, og som en gave i mit liv, til at ligesom sige, hvordan kan alle de ting gøre det bedre for mig, og som sagt, når jeg har det aller sværest, så tænker jeg på, at jeg skal fortsætte for min børns skyld. Og så kan jeg altid sige, at jeg gjorde, hvad jeg kunne. Og ved at være ærlig og tro med mig selv, så kan jeg også se mig selv i øjnene og sove med fred i hjertet og sige, jeg ved, og den man tror på ved, at det var med et rent hjerte, og ikke med dårlige intentioner om, at jeg bare skulle have min sæde næste gang til valget, eller jeg skulle bare tjene nogle penge. Jeg synes, det andet betyder mere. Det betyder mere, hvilket aftryk man sætter i livet. Hvilket aftryk du har sat hos de mennesker. Det kan ikke gøres op i penge. Men hvis det var, hvor ville det være dejligt, hvis også i systemet kunne anerkende det arbejde, du gør, som er vigtigt. Og ligesom sørge for, og det er det, jeg mener, det der med frivilligt, kontra når du skulle have støtte, så har vi ikke penge til. Men små penge kan gøre en stor forskel i de rigtige hænder, og med dem, som er ildsjæle, som arbejder. Og det, der tror jeg, at hele min historie, min rejse, det er ligesom jeg nåede hele tiden er tro mod. Jeg er tro mod, hvor jeg kommer fra. Ligesom min far var tro mod, hvor han kom fra. Så selvom jeg sidder på Christiansborg og spiser, eller ikke på Christiansborg, på Københavns Rådhus, og spiser rådhuspandekager, så glemmer jeg aldrig, at jeg er vokset op i en stationsby som en ghetto. Jeg har stadig kontakt til alle mine venner og mine bekendte. Jeg føler ikke til, at jeg er blevet anderledes i forhold til mine værdier. Jeg synes, man skal møde mennesker med lige respekt, uanset om de er rige og hvide, eller om de er fra en ghetto og er udfordret. Så tror jeg, man kommer lidt. Det er en fantastisk rollemodel for de børn, for de unge, som måske oplever racisme, så skal de høre din historie, hvor de tænker, der er så meget håb for fremtiden. Jeg fortæller altid folk, der er 2 mennesker, man skal faktisk gøre stolt af i sit liv. Sin 8-årige version og den 80-årige version. Så den 8-årige version ved ikke, hvad fremtiden bringer, en usikker og alle de her ting. Og så den 80-årige kigger tilbage, har jeg haft et liv, og jeg er stolt af. Meget rigtigt. Det synes jeg er fantastisk. Fuldstændig. Og jeg er lige midt i den med. Fantastisk. Super. Du skal have tusind tak. Der var en ren fornøjelse, og mange følelser kommer også i spil hos mig. Og du skal have tusind tak. Tak.
Tak fordi jeg måtte komme, og også for dit vigtige arbejde. Fantastisk. Tak skal du have. Selv tak.